Nå, er I klar, unger? Ja. Ja. Hvor skal vi hen? Til på Skarfjord? Ja, vi skal nemlig op på Skarfjell, og så skal vi videre ud. Så skal vi ikke bare gå? Ja. Yes. Hvad så her, Thor? Jeg mistede skoen. Hvordan kan du miste skoen? Jeg er trådt her. Nå, fremad. Kom så op. Jeg vil lige være faldet. Og det der, så gjorde jeg det her. Jeg tror hele det område her, det væltede i en storm. Er det godt med lidt drik, ikke? Hvad så? Jeg har fået den ud, Thor. Skal vi lige se dine sko? Prøv at børste den en gang. Det var ikke det, der stak. Var der ikke noget, der stak? Jeg tog den ud af min sok. Ja. Godt, er vi klar til at gå videre? Det er kun en ryg. Skal lige derop, så kan vi se hen til den anden bakke, vi skal hen til. Ved I, hvad det er, det der? Ja, det er kors, ja, men hvad hedder det fjeld? Kan I ikke huske, hvad fjeldet hedder? Skarfjellet. Skarfjellet, ja. Det er Lige præcis. sløret, ligesom ude i en ørken. På Er det- den måde, så det Ja. Ja, det er Fata Morgana, siger du. Ja. Det har man faktisk. Hvor skal vi hen, unger? 2.000 meter og 300 meter. Ja. Okay. Er det den der store bakke derovre? Men far, Ja, det er den bakke derovre, ja. jeg kan se en dag. Men vi skal den her vej. Men lige til kameraet. Vi stopper her, ikke, unger? Vi er lidt træt. Og far, jeg husker, at jeg så kiggede nedad der, og så jeg bare, at der var sne overalt ved husen. Ja, det kan jeg godt huske, at vi der oppe på Skarfjellet der.